Jeg hedder. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Jeg hedder. Jeg hedder. er, Jeg hedder. Jeg hedder. er, et geni, Hvad hedder du? Hvad hedder du? et geni, Du er et geni. et geni, Du er et geni. Du er et geni. er, jeg hedder, er, et geni, Du er et geni. Du er et geni. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Du er et geni. Du er et geni.